den her, ikke med det? Hvad så skal det blive? Vil du med ud i haven? Hun til farmor? Hvad er det, du laver? Er den skarp? Jeg har bare købt en ny telefon. Du ser det? Fordi jeg bare ikke havde nogen ordentligt. Så kan det komme på computeren, så vi kan se videoklippene på computeren. Så bliver det aldrig færdig med den der, tror du? En snegl. Jeg tror, der står nogle snegle. Hvad laver du for en? Laver du også en snegl? Må jeg nok sige. Ja.